Vejrudsigten byder på skønt weekendvejr med masser af sol i Syddanmark. Nattefrosten slipper helt sit tag og lader foråret træde i karakter. Dagtemperaturen sniges op på tæt på 15 grader i løbet af de kommende 5 dage, og nattemperaturen bevæger sig ligeledes op på den positive side. Dermed ønsker Danmarks ETV alle vores seere en skøn og solrig uge. Velkommen til et kort nyhedsoverblik. Her er overskrifterne. Kræftens Bekæmpelse samlet ind i den gode sags tjeneste. Minibyen er åben, og lige nu er der gratis adgang. Fredericia Kommune har ansat ny koncernchef. Nu må spisesteder åbne igen. Også plejehjem må få besøgende igen. Og så skal et trafikknudepunkt ved Tavlo omlægges. Men først ser vi på ugens samlede døgnrapport og de korte nyheder. Velkommen til. Mandag morgen blev trekantbrand kaldt til større gyldeudslip på Børkopvej. Jeg lander til en gyldebeholder, der er løbet over, og gylden render ned af vejen, ned mod noget dræn, der render videre ud mod noget å. Så det første, vi egentlig bruger vores kræfter på, det er at få lukket af på kloaksiden, så vi ikke har gylde ned i åsystemet. Det har jo lidt uheldige virkninger på fiskebestand og alt muligt andet. Cirka 20 kubikmeter, der er rendt over. Landmanden var selv i gang med at dæmme ind, så de har også gjort en rigtig god indsats herude. Lige nu der skal vi have spulet vejen her om lidt, så vi med en slamsuger kan få suget de sidste gylde op. Nørreport i Fredericia har skiftet udseende. Den gamle port var blevet slidt, og nu har kommunen besluttet at gøre noget ved det. Der har været mange meninger om portens fremtidige farve, men kommunen selv var åben for alt, så længe det var historisk korrekt. Det betyder, at den røde farve, som har pyntet porten i næsten 20 år, ikke længere vil være til at se. Nørreport vil derfor blive pudset op med en lysegrå pus, så den kommer til at se ud, som den gjorde, da den blev opført. Nørreport er dog ikke kommunens ansvarsområde, for porten er fredet, og den slags tager Slots- og Kulturstyrelsen sig af. Og også de ønsker, at porten skal have sit originale udseende. Indvendigt skal porten males hvid, på trods af, at den originalt var grå. Det har man valgt at gøre ud fra et tryghedsprincip, så porten ikke bliver for mørk om aftenen. Arbejdet er allerede gået i gang, og porten er spærret for gennemkørsel. Det er dog tilladt for borgere at gå og cykle efter 16, når der ikke arbejdes på porten. Arbejdet forventes at være afsluttet i midten af juni. På Holstensvej og Strandvejen er ADP i gang med et større projekt. De er nemlig ved i årene 2020-2024 at fremtidssikre havnen ved at rive utidssvarende bygninger ned, blandt andet ADP's tidligere kontor på Centerhavnsvej. Derudover skal der opføres nye bygninger, laves ændringer på trafikken, og opførelsen af den såkaldte pregate på Strandvejen er blot nogle af de ting, der skal ske på havnen. På grund af de store planer på havnen er det et krav, at der opsættes støjskærme for borgerne i de nærmeste boligkvarterer. Og nogle steder skal støjværnet opføres til ca. 12 meters højde. Jeg blev borgmester den 1. januar i år, og var på det tidspunkt ikke klar over, at min første tid som borgmester skulle gå med at rydde op i problematiske ting af den her karakter. Men sådan er det blevet. Sydøstjyllands Politi har nu indledt en efterforskning på baggrund af anmeldelser fra en borger og fra Fredericia Kommune. Efterforskningens formål er at afdække, om der måtte være begået strafbare forhold i relation til de hændelser og handlinger, som anmeldelserne vedrører. Den 12. marts 2021 modtog Sydøstjyllands Politi fra Fredericia Kommune en advokatundersøgelse udarbejdet af advokatfirmaet Horten fra Fredericia Kommune. Det startede ellers fredeligt tilbage i 2013, hvor Jakob Bjerregaard meldte sit kandidatur. Var klart Christiansborg, da jeg stillede op til folketingsvalget. Det var det, jeg ville. Det var det, jeg gik efter. Jeg havde slet ikke tanken på det andet her. Men nogle gange, når nogen tænder en glød i dig og siger, prøv at høre, kunne du ikke være den rigtige mand til det? Første gang, jeg fik spørgsmålet, sagde jeg, ej, jeg har det godt, hvor jeg er. Jeg er glad for det. Anden gang sagde jeg også, ej,
Men når folk så bliver ved gentagne gange med opfordringen, så begynder man jo at overveje det og lege med tanken. Og det er en lang proces, jeg har været igennem, før jeg ligesom nåede frem til, at det rigtige for Fredericia og det rigtige for mig, det er at stille mig til rådighed som borgmesterkandidat. Efterforskningen er opdelt i tre forhold, i de Fredericia Kommunes tidligere borgmester er anmeldt for muligt misbrug af offentligt hverv. Det skulle være sket i forbindelse med, at han og hans hustru i 2016 købte en byggegrund af Fredericia Kommune. Der er en videre sket anmeldelse om mulig overtrædelse af kommunalstyrelseloven og straffelovens paragraf 157, der begge omhandler habilitet. Anmeldelserne er rettet mod nævnte tidligere borgmester og en nu tidligere kommunaldirektør. Endelig er der indgivet anmeldelse, der vedrører læk af advokatundersøgelsen, der angiveligt skulle være fortroligt. Sydøstjyllands Politi udelukker ikke, at der kan dukke mere op i efterforskningen. Vi kender jo alle sammen en, der har haft kræft, så derfor er det meget vigtigt. I søndag samlede frivillige i Fredericia ind til Kræftens Bekæmpelse. På trods af vind og vejr gik de 243 fredericianske frivillige i byen Tynd i den gode sags tjeneste. Nu havde vi i går, hvor det var søndag, vi havde indsamling, der var det jo blæsevejr, og der var slud og sne og regn. Men indsamlerne, de trodsede vejret og kom rigtig godt rundt og blev godt modtaget i de forskellige hjem, så det var super godt. Vi skulle have talt mønterne op her i formiddag, men desværre så var det teknik, der ikke fungerede, så det har vi ikke helt på plads. Men jeg kan da fortælle, at vi har godt og vel 200.000 indsamlet i sedler og på MobilePay. Stort set lige mange af hvert, så det er vi meget godt tilfreds med. Det fornemmer vi også af indsamlerne, når de kommer tilbage. De har simpelthen armene i vejret og siger, så meget har jeg. Så kan man mærke på bøtten, hvor tung den er. Så det er de er rigtig glade, når de kommer tilbage. Og i år var de sådan våde også. Så. Men de tog det på godt humør, helt sikkert. I år blev det til et beløb på ca. 260.000 kroner, indsamlet kontant og på MobilePay. På trods af, at MobilePay vinder frem, skal udstyret være i orden. Det vigtigste det er bøssen her til mønterne. På bøssen i år, der er også et MobilePay-nummer og et QR-kode, så man hurtigt kan komme af med nogle penge for dem, der giver. Udover den her bøsse, så har vi jo en taske, hvor vi har tingene i. Og i år, der har det været med håndsprit og også. Det plejer vi jo ikke at have, men og så har vi brochurerne her i og SIO-kort og hvad det ellers er. Så det bliver alle indsamlerne udstyret med. Plus at os, der har været herinde i Midtbyen, Vestbyen og Nordbyen og Ertsø, vi har blevet udstyret med en vand, som Rema 1000 har sponsoreret. Så det er vi rigtig glade for. Vi har mange indsamlere, som har deltaget i flere år, og det er sådan, at de vil gerne have den samme rute hvert år, og det prøver vi selvfølgelig på at opfylde. Der er både ældre, sågar nogen, der er meget ældre end mig, der går, ægtepar, der går, vi har unge mennesker, vi havde jeg deltog selv inde i Midtbyen derinde, og der kom der fire unge piger, men de ville gerne have den samme rute. Så sagde vi til dem, nej, I skal have en rute hver. Men det endte med, at de fik to ruter, så det var bedre, end de kun havde dækket én rute. Vi plejer faktisk også, når vi kommer hjem og har været rundt indsamlet, så får vi et eller andet at spise og så videre og samlet over en kop kaffe. Men det har vi simpelthen sløjfet i år på grund af coronaen. Det var vi nødt til. Men jeg håber, vi tager revanche næste år. Coronaepidemien har betydet, at mange frivillige har meldt afbud til indsamlingen. Og derfor har Kræftens Bekæmpelse kun dækket 174 ruter ud af kommunens 248. De håber på at kunne tage revanche næste år. Og hvis du vil være indsamler næste gang, så er det lige til. Så kan man gå ind på Facebook, og så kan man tilmelde sig der direkte. Man kan selvfølgelig også kontakte mig, men der bliver annonceret så meget. Vi plejer også at have en masse plakater op i byen, men det har vi heller ikke haft muligheden for i år, på grund af, at butikkerne har været delvis lukkede. Men trods det, så er der kommet mange indsamlere. Men det kan vel nok foregå via Facebook meget af det. Den historiske miniby Fredericia er jo et øjebliksbillede af, som Fredericia så ud i 1849, nærmere bestemt 6. juli. Minibyen åbner officielt 1. april, og også i år er parken åben. Dog er åbningen i år sket under andre rammer på grund af coronarestriktionerne. Normalt har vi jo åben fra 1. april og har
besøgende inde, som jo betaler en lille entré. Men på grund af coronatiderne, så må vi ikke åbne vores billetkontor, og så har vi valgt at sige, jamen, så er der gratis adgang. Og det er jo så i håb om, at folk bliver fristet til at komme her, når sæsonen bliver bedre, og kan se på udviklingen, og samtidig få måske en guidet tur, hvis de har lyst til den slags, hvor en af de frivillige i byen vil gå med rundt og fortælle, når man har lyst til det. Hvert år åbner minibyen med tale- og 6. julegarden. Den åbning bliver dog anderledes i år. Folk, der har prøvet det før, der har vi jo plejet at annoncere åbningen, hvor vi blandt andet har været så heldige at have 6. julegarden til at spille ved vores officielle flaghejsning. Og så har vi haft nogle gange et byrådsmedlem eller en viceborgmester til at holde en åbningstale, eller en fra kulturudvalget. Det har været normale åbningsceremoni. Alt det er jo forsvundet i år. Frederikianere, som er kendt og som bruger IP Smidtgården, de vil nok undre sig lidt, for jeg står midt inde i IP Smidtgården her nu. Som I kan se bag mig, der er Prinsens Port ved Landsoldaten, og det her er kvarteret, som er kommet i den historiske miniby. Dem, der har været her for over et år siden, de ville ikke kunne kende det, for der var det her ikke. Det er kommet på plads inden for det sidste års tid. Alle disse nye bygninger, som nu er ved Vintersgade og ved Landsoldatområdet. Nedlukningen på grund af coronarestriktionerne har da også haft betydning for de mange frivillige. Det betyder jo sådan set også noget for os frivillige, at vi har jo haft den, at det var den dag, vi mødtes hernede alle sammen. Både dem, der passer indevagten, altså kontoret og billetsalget, og andre frivillige som jeg, der er dem, der hedder udevagter, som er til rådighed som at svare på spørgsmål. Vi plejer jo at mødes og sådan efter vinteren, og så kan nikke genkendende til hinanden og sige goddag, og har du det godt, og er du klar til en ny sæson? Alt det mangler vi. Og området med minibyen er der også et stort område. Som du kan se omkring, det er jo et stort udendørsområde, og der er jo ikke noget, man behøver at gå klistret op og ned af hinanden. Vi kan jo nemlig have 50 gæster gående rundt herinde på et område, uden at de kommer til at overskride grænserne for, hvor tæt man må være. Så jeg håber, vi får en god sæson, og jeg håber, at vi har en plan, lidt uofficielt har jeg fået at vide, at omkring 1. maj håber vi, at sådan kunne gå over på normale vilkår igen. Det har været udelukkende positivt at starte Fredericia. Henriette Korf Graversen har før arbejdet for Odense og København Kommune, hvor hun blandt andet har beskæftiget sig med sociale indsatser og forebyggelse af kriminalitet. Nu er hun koncernchef for Social og Handicap, og det er hun glad for. Jeg har fået en rigtig god velkomst. Utrolig mange søde og kompetente chefer, direktører, ledere, medarbejdere og er i gang med et introprogram. Så det har været udelukkende positivt at starte Fredericia. Hun ser frem til at prøve kræfter med en mindre kommune, hvor afstanden fra rådhuset til borgeren ikke er lige så stor. Jeg kan godt lide at have fingeren på pulsen, og jeg er rigtig optaget af, at det, som jeg laver, det, som vi laver i kommunen, det har betydning for de borgere, vi er sat i verden for. Så det er selvfølgelig vores allerfornemmeste opgave, det er at sikre, at borgerne får de indsatser, de skal have, og med den kvalitet, de skal have. Og det giver nogle andre muligheder for at arbejde på tværs. Så det er noget af det, som er rigtig vigtigt for mig, det er, at vi kan tænke helhedsorienteret og arbejde på tværs. Den nye koncernchef ser frem til at komme i gang, og især arbejdet med de socialt udsatte passer godt på hendes profil. Jeg har jo tidligere arbejdet med forebyggelse af kriminalitet, og før det forebyggelse af ekstremisme, og jeg er meget optaget af de grupper, som står uden for fællesskabet, uden for de særligt de positive fællesskaber. Så jeg er optaget af, at vi får de borgere, der lever i udsathed, får dem med ombord i vores fællesskab og hjælper dem med at komme ind i nogle af de fællesskaber, der har betydning for, at de kan få et godt liv. Vi gør det jo i høj grad ved at gå i dialog med borgerne og være nysgerrige på borgernes behov. Så borgerne er jo den vigtigste aktør i at finde de bedste løsninger for dem. Det er ikke os som kommune, som skal stå og løfte pegefingrene og sige, nu skal du, men vi skal være sammen om løsningerne med borgerne, så de også har ejerskab til de løsninger, vi finder.
Nu glæder Henriette sig til at falde godt på plads i Fredericia Kommune. Jamen, jeg glæder mig både til at lære området at kende. Handicapområdet er et nyt område for mig, så det glæder jeg mig rigtig meget til at lære bedre at kende. Så glæder jeg mig også til at samarbejde med politikerne, for det er der, hvor beslutningerne træffes, og binde det sammen. Så binde borgerne, medarbejderne og de politiske beslutninger sammen, det er det, jeg glæder mig rigtig meget til, og det er der, jeg ser, jeg har nogle muligheder som koncernchef og netop have tråden hele vejen igennem. Den 21. april må caféer og restauranter åbne for udendørs og indendørs servering. Selvom mange caféer og restauranter alligevel holder lukket, kan Brian Lykkegaard hos Urbania Street Food hurtigt fortælle, om de åbner den 21. april. Det gør vi. Vi åbner hernede på Street Food den 20. med alle vores boder, og selvfølgelig også barn, så vi er klar. Vi er ikke vant til at være lukket så længe ad gangen, eller det har vi aldrig prøvet, eller jeg har aldrig prøvet det. Det er en underlig følelse, og jeg synes ikke, det har været sådan rigtig fedt. Vi glæder os rigtig meget til at komme i gang igen. På trods af, at Urbania Street Food ikke har været lukket helt ned, glæder de sig til at få folk tilbage i butikken. Vi har hele tiden været i gang. Vi har haft noget takeaway, så vi starter ikke op for helt fra bunden af, men set som et levende sted, så bliver det spændende og dejligt og fantastisk at komme tilbage igen, jo. Urbania Street Food har som sagt holdt åben for takeaway gennem coronaperioden, men det har ikke været det samme. Første gangs nedlukningen i foråret var rigtig fint. Vi var super glade, og der var masser af opbakning og masser af god støtte. Her anden gang, vi har stadigvæk folk, der støtter, men vi kan godt mærke, at det er måske ikke takeawayen, vi skal leve af. Det er det ikke bestemt. Det holder os i gang, men det er ikke der, vi er. Det er ikke det, vi skal leve af, nej. Brian Lykkegaard er slet ikke i tvivl om, hvad der skal ske på Urbania Street Food. Vi skal i gang. Altså, vi brænder for det, vi laver, og vi synes også, at vi kan gøre det her på ordentlig vis. Vi tør godt, uden tvivl, og vi har masser af mulighed for, og masser af plads, masser af luft, gode muligheder for at bestille sin mad og drikkelse udefra, så man ikke kommer til at nødvendigvis skal stå i en kø lige kl. 18, hvor der er flest mennesker, men altså, jeg er sikker på, at det her det nok skal gå rigtig fint. Det gjorde det under sidste nedlukning eller genåbning, der var ingen problemer. Tværtimod, så gik det hele rigtig, rigtig fint, og vi er klar. Og hos Street Food, der har de forberedt sig på genåbningen. Vi tager vores forbehold. Selvfølgelig gør vi det. Det skal vi, og det bør vi, og det har vi også, mulighed for. Vi har lidt plads, vi kan bruge af, så vi breder os alt det, vi kan, for at sikre, at der er mellemrum. Vi tager hele gården i brug. Vi har sat håndvasker op, ekstra spritstationer med muligheder for bestilling udefra. Vi coronasikrer, om du så kalder det, men vi gør det egentlig bare til en bedre oplevelse måske for dem, som har brug for lidt ekstra plads hernede, og gerne vil nyde mad udenfor igen under åben himmel. Coronapasset har været det helt store diskussionsemne, men det tager Urbania Street Food i strakt arm. Hvis jeg skal se det lidt fra branchens side af, så kan den godt være, den er sgu noget svær at arbejde med. Jeg synes, det er en hård restriktion, som er pålagt. Og jeg kan godt frygte, hvordan den dræber os en lille smule, men omvendt igen, så nej, ved du hvad, vi tager den med. Kommer passet, så arbejder vi med det. Vælger de at lægge den ned, så vi er endnu mere klar. Nej, det vil være den til at være stille og roligt. Nu glæder de sig bare til at se folk igen. Vi glæder os hernede til at byde velkommen til vores gæster. Til igen at se dem i øjnene med et smil og byde dem indenfor. Vi glæder os til at se folk le og grine og være levende. Vi glæder os til at servere en iskold fadøl. Vi glæder os til at se folk nyde vores bordets mad. Altså, vi vil gerne have liv i det her. Det er der ingen tvivl om. Coronatiden har været en lang og kedelig proces for os alle, men for nogen har den været værre end andre. Plejehjemmene især har været ramt af coronaen, og de ældre har ikke set så mange familiemedlemmer, som de plejer. Som formand, der har vi jo været egentlig forholdsvis beskyttet i forhold til det at være ude på plejecentrene, vores plejehjem. Fordi der er jo ikke nogen tvivl om, at dem, der har haft det hårdest her under coronaen, jamen det er jo selvfølgelig først og fremmest beboerne, de pårørende og medarbejderne.
det er dem, der for alvor har mærket coronaen og det livtag, coronaen har taget på os alle. Så har vi taget nogle politiske beslutninger undervejs, men det er næsten ikke værd at tale om i forhold til det pres, andre har været udsat for. De ældre i Fredericia Kommune er så småt ved at være vaccineret, og dørene til plejehjemmene åbner. Der er bare lige et men. Vi har jo nu færdigvaccineret vores plejehjem, og det vil sige, at på den måde har vi jo åbnet op for vores plejecentre igen. Man kan komme og gå, som man vil. Men det er bare afsindigt vigtigt at understrege, at selvom solen skinner, og vores ældre borgere nu er vaccineret, så er den her corona altså stadigvæk iblandt os. Og lige netop i dag, onsdag, hvor vi står hernede på plejecenter, eller plejehjemmet af Otello, jamen der er smitten altså stigende i Fredericia. Og det fortæller bare, at man faktisk er meget velkommen til at komme og besøge sin familie, eller hvem det måtte være på Otello og andre plejehjem. Men vi skal stadigvæk tage vores forholdsregler. Vi skal stadigvæk holde afstand, vi skal stadigvæk huske at spritte af, og vi skal stadigvæk huske at ikke for mange omfavnelser, når vi møder vores pårørende. Og Lars Ejby, han er glad for, at medarbejderne på plejehjemmene i Fredericia Kommune, de har løftet det tunge læs i coronatiden. Jamen, jeg vil gerne kvittere for et meget, meget flot stykke arbejde, vores medarbejdere har udført. Der er ikke nogen tvivl om, at de har været udsat for et krydspres, fordi der selvfølgelig har været pårørende, der har været borgere på vores plejehjem, som meget gerne ville på besøg eller have besøg. Og på den anden side har vi haft en stor gruppe borgere, som bestemt ønskede at isolere sig mod den her forfærdelige virus, og hvor de pårørende havde det helt fint med, at vi kørte en meget restriktiv forsigtighedspolitik i Fredericia. Og man kan sige, at de to synspunkter, de er jo helt legitime. Jeg kan godt forstå, at man har savnet besøget, at man har savnet de pårørende, men jeg kan så sandelig også godt forstå et andet synspunkt, at vi har haft et behov for at beskytte vores ældre. Og det krydspres har vores medarbejdere jo oplevet, men jeg synes, det er håndteret rigtig, rigtig fint. Og når vi nu står her, hvor vi gør, i midten af april, og solsorten eller fuglene synger i baggrunden, så må vi jo sige, at vi er kommet rigtig, rigtig fint igennem coronaen. Vi har ikke her i Fredericia Kommune oplevet de store smitteudbrud på vores plejehjem, så stor cadeau til medarbejderne, men jo også et stort cadeau til beboerne og de pårørende, fordi vi har håndteret, trods forskellige opfattelser af, hvordan tingene skulle køre, så har vi jo klaret det rigtig, rigtig fint i samarbejde. Under coronatiden har byrådet fokuseret på at forbedre udendørsfaciliteterne på plejehjemmene. Og det er jo da i hvert fald noget af det, jeg gerne vil opfordre til, at har man mulighed for, når man kommer på besøg, jamen så se udenfor og få noget frisk luft og noget sol og noget opholde sig i nogle af de faciliteter, som vi har etableret. Og så samtidig, som jeg også har sagt tidligere, meget velkommen til at komme indenfor, men sørg nu for måske at opholde sig i de enkelte plejeboliger, og ikke så meget i fælles opholdsrum osv. Og sørg for afspritning og afstand og ikke for meget fysisk kontakt. Så er vi altså så er vi kommet rigtig, rigtig langt, det må jeg sige. Og Lars Ejby selv, han glæder sig til en normal hverdag. Fordi jeg stadigvæk er forholdsvis ny i faget her som formand for seniorhandicapudvalget, har jeg faktisk ikke været på besøg på vores plejehjem endnu, og det er da i hvert fald noget af det, jeg personligt glæder mig til, at kan komme ind og besøge vores plejecentre og hjem. Og samtidig jamen, så er der jo en frygtelig masse fester, vi skal have holdt. Vi er ved at være festhungrende. Og må det ikke, at den dag, hvor regeringen og Folketing siger, vi erklærer hermed coronaen for bekæmpet, jamen så skal vi holde nogle store fester rundt omkring. Men jeg bliver bare nødt til at understrege, den der drillepind, den er altså stadigvæk derude, den virus. Vi skal passe på hinanden stadigvæk, men man er hjertelig velkommen på vores plejehjem. Jeg tænker, det her det er en god dag for Fredericia, hvor vi kan sætte gang i sådan nogle ting her. Et større projekt starter i Tavlov til maj. Nordens vej skal omlægges, så den bliver en del af krydset ved Skærbækvej og Europavej. I dag der er Nordens vej koblet på i rundkørslen op ved motorvejsrampen. Den skal så i fremtiden kobles på hernede i krydset. Det betyder, at vi skal lave en ny vej ud til det her kryds, så det bliver et firebenet kryds i stedet for et T-kryds som i dag.
Når vi så gør det, så skal vi gøre krydset klar til den her store ombygning af motorvejsramperne, som vi regner med kommer på sigt. Det er hvad skal man sige, gjort klar, og det her er et nødvendigt skridt for at komme derhen. Vi er jo et af byens store vækstområder. Der er de sidste mange år blevet skabt rigtig, rigtig mange arbejdspladser herude. Der er mere trafik og flere og flere trafikgener. Lastbilerne de bliver større og større, og de bliver længere og længere, og vi bliver simpelthen nødt til at tilpasse vejforholdene til de faktiske forhold. I takt med den vækst, der er herude, så er det ikke kun lastbilerne og længden, vi tænker på. Det er i høj grad også Taulus beboere, som der skulle kunne være herude. Vi skal have en venstresvingsbane ind til Nordens Vej, vi skal have cykelstier med ned ad Europavej, og vi skal have lavet nogle forbedringer ind til både Superdæk og UK, når vi er i gang. Og så skal vi selvfølgelig have sikre forhold for cyklisterne med. Og det er egentlig en udstrækning, som er helt hen fra motorvejsrampen, med motorvejen hen bag mig, og så her hen til. Jeg synes, det er spændende. Altså, når et område det udvikles så kraftigt, som det gør herude, så kan det være svært at få infrastrukturen til at følge med. Det har vi været meget opmærksomme på, både i Socialdemokratiet, men også i by- og planudvalget. Så det, der sker nu, det er simpelthen bare en meget, meget nødvendig investering for at sikre en større sammenhæng. Men hvordan sikrer man så en større sammenhæng? Det gør vi ved at sikre ordentlige forhold. Det gør vi ved at sikre, at trafikken den kan glide så ubesværet som muligt og så ugeneret som muligt. Det gør vi ved at have et område, hvor også de lokale de kan være forholdsvis tæt på, uden at være generet af den store vækst, der er herude. Der vil naturligvis være nogle udfordringer forbundet med et projekt af denne størrelse. Det er et stort projekt, og der er selvfølgelig masser af ting, som man skal være opmærksom på. Vi har et gennemarbejdet projekt, som er klar. Det, som egentlig kommer til at drille mest, det er det med afviklingen af trafikken. Fordi det er klart, når vi begynder at pille ved krydset herude, hvor der kører rigtig mange biler og rigtig mange lastbiler, jamen så vil trafikken blive berørt i perioder. Det er der ingen tvivl om. Og der er heller ingen tvivl om, at det er et travlt område. Skærbækvej er jo en indfaldsvej ind mod byen. Men det er jo også en vej, som leder til Kongens Kvarter, til Dronningens Kvarter, og ind i området her bag os, Børvej, Stakkesvang, og hen mod Prinsessens Kvarter ikke mindst. Så det er jo et sted, hvor der er rigtig mange transportvirksomheder, og hvor der er mange lastbiler, og hvor vi har set udviklingen i de senere år i trafikken af steget. Og det har vi selvfølgelig kigget på i forbindelse med det her projekt. Der har vi jo været inde og fremskrive trafikken. Vi har kigget på, hvor mange biler forventer vi, hvor mange lastbiler forventer vi, der kommer. Og så er den ombygning her, den er sådan set altså beregnet til den trafik, vi forventer i 2035. Så det er ikke sådan, at vi bygger om, og så skal lave om igen lige om lidt. Men det her, det er første step. Det er et meget attraktivt erhvervsområde, og vi kan også se, at folk de står også i kø for at komme herud. Vi ser nogle firmaer, der slår sig op og laver deciderede lagerhoteller og kontorfaciliteter til deling osv. Der er en meget stor efterspørgsel for at komme til at ligge så centralt i Danmark. Det ligger jo helt centralt ved både jernbane, søvejen, motorvejsnettet, og du kan nå hele landet inden for 2 timer næsten. Omlægningen af Nordens Vej er ikke det eneste projekt på tegnebrættet. Der er masser af projekter. Det er jo et område, som er i stor udvikling. Ikke? Så vi kigger også ind i området bag os. Børvej, Stakkesvang, der mangler nogle cykelstier. Der er en Børvej, hvor der skal laves nogle forbedringer. Og det er alt sammen noget, vi er i gang med at kigge på. For det er nogle projekter, som ligesom hænger sammen med det her. Der er rigtig mange projekter på tegnebrættet herude, hvor vi skal have sammenhæng. Også hvor vi tænker på de bløde trafikanter, men hele det her vækstområde, vi kan se den ene lastbil efter den anden, vi kan se containerne stakket op i baggrunden osv. Der sker rigtig, rigtig, rigtig mange trafikale ting herude i løbet af en dag. Vi glæder os til at komme i gang. Altså, det er et spændende projekt. Det er ikke hver dag, vi får lov at lave en ny vej, som kommer op og kobler på et eksisterende kryds. Og så er det bare, det er jo spændende at få lov til at lave nogle forbedringer, som vi ved kommer til at give en nemmere hverdag for de mange, som bruger strækningen herude. Og Søren Larsen, han glæder sig da også til at se resultatet af projektet. Allerede nu så nyder jeg de ting, som vores folk har lavet ind ad Strandvejen og Vejlevej, hvor vi ser trafikken, lysreguleringen er blevet automatiseret, trafikken glider meget mere. Det er jo en ren fornøjelse, når vi kører til og fra motorvejen ude ved Ærtsø Snohøj. Trafikken den glider jo bare nu, og det er den udvikling, der kommer til at ske herude også. Det var nyhederne her på Danmark CTV. Vi slutter af med billeder fra luften af Fredericia Miniby anno 1849.